Fiskeopdræt er en branche i fremdrift. Der er dog et problem med fodret. Det består nemlig af fisk fra havet, som der i højere og højere grad er mangel på. Derfor skal fiskene måske spise orme i fremtiden. Denne orm håber man på kan blive fiskefoder i fremtiden, for den er god for fisken. Den har meget af de her omega-3 fedtsyre, som I ved er sunde for os, og de er også rigtig sunde for fisk. Faktisk så kan fiskeyngel, de kan ikke overleve uden at få omega-3 fedtsyre. Så det producerer den selv. Og så fandt vi ud af, når vi var ude og samlede den ind, at jamen, den er rigtig mange sammen i de her tang, så den kan sikkert masseproduceres. Fordi de kan tåle at være sammen mange. Dværgregnormen lever i rådden tang. Det er et affaldsprodukt, som generer mange strande. Nogle kommuner bruger allerede mange penge på at fjerne tangen, og derfor håber Martin, at man kan slå to fluer med et smæk. Over ved Guldborg Sund på Sydsjælland, der har de enorme problemer med tang, der driver ind. På grund af nogle strømforhold og sådan noget. Og de ved ikke, hvad de skal gøre, så de bruger rigtig mange penge på det. Og det, de gør nu, det er, at de bare fjerner det fra stranden og kører det på lossepladsen. Så vi vil gerne bruge det til noget fornuftigt. Alternativt fiskefoder er eftertragtet. Bestanden af skidtfisk, som er det animalske produkt i fiskefoder, er dalende. Hos Biomar, som netop sælger fiskefoder, er man opmærksom på udviklingen. Vi kigger igen 95, der havde vi en diæt kunne hurtigt være 70% marine råvarer, fiskemel, fiskeolie og så 30% af noget andet. Hvor ellers sted så ser vi et andet billede nu her, det er måske mere 30% marint og så 70% alt muligt andet. Biomar kan producere op til 1000 tons fiskefoder på de travleste dage, og derfor har al forskning i fiskefoder interesse. Et nyt produkt kan potentielt spare firmaet en masse penge. For os er det jo vigtigt, at kan der komme en kommerciel tonnage i det her? Kan de finde ud af at lave tusinder af tons af det her? Så er vi da klart interesseret, uden tvivl. Tang, kan vi få lavet en meltype ud af tang, så er vi også med på den. Så vil jeg egentlig sige, at vi er med på det hele, og vi vil gerne aftage de her ting, også fordi det giver mening ud fra et bæredygtighedsprincip. I Bryrup, syd for Silkeborg, ligger Vellingskov Dambrug. Her er Tony Bitzer fiskemester. Også her håber man på mere forskning af samme skuffe. Sådan vi skal have mere af, det er der, vi skal bruge nogle af skattekroner. Det er jo lige præcis til sådan noget forskning, ikke? Så det bliver der bare, det bliver bare gået op om sådan noget jo. Det synes jeg kun er godt. Og akvakultur, altså opdræt af fisk og skaldyr, er en branche i fremgang. Fiskeribiolog Sten Ulnitz understreger dog, at mangel på foder kan blive et stort problem for branchen. Ja, den er en fremdrift, ikke? Det er ingen diskussion om, fordi produktionen vokser og vokser og vokser, ikke? Men problemet bliver bare, at det bliver sværere og sværere at skaffe foder til alle de her mange, mange fisk. Millioner af fisk, milliarder af fisk er det vel nærmest. Og hvorfor bliver det sværere at skaffe foder? Jamen det er klart, fordi der er kun en begrænset mængde føde i havet. Altså oprindeligt så laver man alt fiskefoder på basis af fisk, småfisk, som er fanget i havet, ikke? Men det, på et eller andet tidspunkt, så kan man jo ikke blive ved med at fange flere og flere fisk i havet. Så mange af bestanden er jo allerede kollapset, så man søger længere og længere væk. Altså i gamle dage, da man startede, der startede man med at fange fisken lige udenfor i Vesterhavet, ikke? I dag der sejler man jo helt til, sejler måske ikke helt derover, men man henter fisken helt over fra Stillehavet, måske Chile. Og det er jo ikke særlig, altså det er jo ikke økologisk bæredygtigt at gøre det på den måde. Men altså, så længe fiskeopdrættet vokser, og der ikke bliver flere småfisk i havene, så bliver det jo et problem. Tony fodrer sine fisk en gang om dagen med foder fra Biomar. Og tanken om dværgregnormen som en del af fremtidens foder, er Tony bestemt ikke afvisende overfor. Så vil jeg tage dialog med foderproducenten og sige, at jeg vil egentlig godt være med til, eller koncernen eller firmaet. Vi tager ikke sådan et tal tonnes om året, ikke? Men vi kunne faktisk godt være med til det her. Det virker fornuftigt. Det virker bæredygtigt måske også. Lad os prøve det. Det kan godt være, at det bliver 10 øre dyrere så per kilo. Det må vi så leve med. Men prøv at tage det ind og så se. Hvordan det er. Jeg tror faktisk godt, den virksomhed, jeg er i, vil være med til også her. Og interessen for alternativt fiskefoder er nødvendig, ifølge Sten Ulnitz. Jamen, der er meget fokus på det, fordi foder, det er jo simpelthen flaskehalsen i det her. Ikke? Også man kan blive ved med at øge produktionen, så længe man kan skaffe foder. Og det kan man så ikke blive ved med i al evighed. Så man kan godt se, at det der med, at det er fisk, som skal udgøre basis i fiskefoder, det er jo længe siden, at det er slut. Så man putter mere og mere andre ting i det. Nu har man så brugt vegetabilisk stof i lang tid, også GMO-afgrøder og sådan nogle ting. Nu kommer der så mere fokus på alternative input, kan man sige.
Martin og hans hold er et halvt år henne i projektet. Lige nu opbevarer de ormene i kasser med en blanding af jord og tang og fodrer dem med helt almindelige havregryn. Han mener, at selve høstningen af ormen kan blive den største udfordring for, at det skal kunne lykkes at opskalere projektet. Og det er indhøstning af inkytræerne, som er den største hurdle. Altså at finde en smart, billig måde at få dem ud af det der jord, som I kan se, de er i, eller tang, de så vil være i også. Fordi ja, det tror jeg, det vil være det største problem. At finde en teknisk løsning til det. Sten Ulnitz er enig med Martin om, at der er langt fra forskning til virkelighed. Altså man kan altid få tingene til at fungere i et laboratorium. Det ved jeg fra min egen tid som biolog. Ikke? Det er ikke noget problem at få et lille projekt til at fungere i et laboratorium. Det store problem er altid opskaleringen. Ikke? Det er et helt anderledes problemstilling. Ikke? Og mange ting, der kan lade sig gøre i et laboratorium, de kan bare ikke opskaleres tilstrækkeligt. Og så er der også lige det med pengene. For udover opskalering er det økonomiske aspekt også afgørende for, om projektet bliver en succes. Vi får enormt meget respons på det, fordi at, jamen, der er så mange gode ting i det. Ikke? Det står og falder med, om det kan betale sig økonomisk. Fordi der er masser af gevinst i det. Martin og forskningsgruppen har 2,5 år tilbage af forskningen med dværgregnormen. Og så må vi håbe, at ormen ender på krogen.